Hej alle sammen. Jeg hedder Oliver Lewandowski, og jeg vil gerne vise jer en helt ny video, som jeg har lavet. Den er mega god, og jeg har fået rigtig god hjælp til at lave den af nogen her på mit bosted. Håber I kan lide den. Nu bliver den afspillet. Shit!